Det konservative Folkeparti blev stiftet den 22. februar 1916 af medlemmer fra partiet Højre, og så repræsentanter fra de frikonservative og udbrydere fra Venstre. Efter intern splid i det konservative Folkeparti i 1973, der kom der vælgerflugt, men så blev det genopbygget i 1975 igen af Poul Schlüter. I 100 år har det konservative Folkeparti arbejdet med mere tryghed, flere muligheder for Danmark og danskerne. Der er i alt 11.812 medlemmer i det konservative Folkeparti i dag. De vil sikre, at skolens idrætsfaciliteter er tidssvarende, så de understøtter kravet om bevægelse i timerne. De vil også sikre, at på alle kommunens skoler etableres madordninger, som sikrer, at eleven får mulighed for at købe et sundt måltid mad. De vil også sikre, at alle børn og unge har bedre og billige muligheder for at kunne komme ud og dyrke sport i en anerkendt idrætsorganisationsklub. De vil ikke tolerere social bedrageri, og de vil sætte fokus på de svageste grupper i samfundet og skabe arbejdspladser til dem via samarbejde med erhvervslivet. De vil give den almindelige borger mulighed for at benytte kommunens faciliteter ude for de normale åbningstider. De arbejder på, at alle får samme mulighed uddannelsesmæssigt som erhvervsmæssigt. De vil fjerne alle særbevillinger på integrationsområdet og tilbyde alle borgere de samme tilbud uanset kulturelle baggrunde. Vi skal sætte de konservative inde i den her politiske kompas, og vi vælger at sætte dem her, fordi de har ikke sådan specielt mange kraftige holdninger såsom flygtningepolitikker. Og så sætter vi dem lidt til højre, fordi de er mere liberale, end de er sociale.